det er utur, Benjamin. Lad os bruge med! Sprint! To! Nej. Igen. Kom. Læg pres, Asbo! Nøj! Kom, Benja! Lidt med! Det er godt se! Hvad? Juni. Den er heroppe, Asbo! Nej! Oj, gutter, vi skal bare bruge... Hvor er Benja? Afsted, Mathias! Kom så, Mathias! Ja! Nej! Kom op, Simon! Op, Jørgensen! Op! Stads, spil rundt, Benja! Stads, spil rundt! Kom op, Simon! Kom op! Ja! Op igen, Benja! Kom! Nøj! Fortsæt det! Fortsæt det! Hvad, Jake? Kom nu! Yeah!